Jeg hedder Peter, og jeg er teaterchef og sceneinstruktør. Det vil sige, faktisk, jeg har 2 job. Det ene job, det ene job, chefjob, det er derfor, jeg har den her fine skjorte også. Den stryger lidt, når jeg skal ned i banken for at kassekreditten. Den anden del af mit job, det er at være teaterinstruktør. Det er derfor, jeg har det mærkelige hår her. Så når jeg skal ud på Christiania og finde nogle musikere, der kan være med i mine forestillinger. Men ellers som leder, så har jeg egentlig 2 job. Og som regel så foregår det sådan, ham med håret siger, Peter, hvis det skal være skide sjovt at gå på arbejde, skal du bare gøre sådan og sådan, siger ham med håret. Min far er en damefrisør, kan man ikke se, hvad? Hvis du skal være skide sjovt at gå på arbejde, skal du bare gøre sådan og sådan, siger ham med håret. Så siger ham med skjorten der, siger, det er der simpelthen ikke råd til, Peter. Kender I det? Eller også så siger ham med håret, hvis det skal være rigtigt, og I skal virkelig sparke røv ud på jeres institution, skal I bare gøre sådan og sådan til ham med håret. Så siger ham med jakken, jamen det er der slet ikke penge til. Kender I det? Og ellers så, ja, så lever jeg jo af at lege, kan man sige. Fordi jeg har gjort det til en leg i mit job. I virkeligheden er jeg en musiker, der er gået forkert i teaterets verden. Men jeg elsker også matematik og fysik, ellers tror jeg sgu aldrig, jeg vil få premiere til tiden. Det er noget med at få alle de der vilde idéer og sådan noget til at gå op i en højere enhed med alle de takstreger, der bliver nødt til at være. Folk tror, at det med teater er så flippet, men det er i virkeligheden sådan noget med, på lørdag kl. 8, der går tæppet, så er det altså ikke 5 minutter eller 5 minutter, så er det præcis kl. 8. Og så skal alle de her mennesker, der arbejder med det, vi laver, de skal mødes i det samme punkt. Så der skal en vis form for planlægning og struktur til. Det havde jeg tænkt mig at tale lidt om. Og også noget om, hvordan nogle gange, at begrænsningerne kan skabe noget af de største motiverende kreative følelser hos medarbejderne. Det vil jeg godt tænke mig at snakke om. Og så, hvis du skal tænke over noget, inden du kommer, så ved jeg sgu ikke. Tøm hovedet. Jo, tænk over, hvad dine daglige rutiner er, for dem kunne jeg godt tænke mig at slå lidt hul på. Ja, det er det.